Jeg vil nu vise, hvordan vi opretter phoner, sælgere og andre, der skal arbejde med Bascom. Sælgere opretter du under klienten. Og klienter, det kan være, hvis du primært bruger systemet til dig selv, jamen, så er det jo kun dit eget firmanavn, du har registreret som hovedfirma. Det kan også være, at du er et telemarketingfirma og arbejder med mange forskellige klienter eller kunder. Så har du så et overblik over de her virksomheder, du nogle gange skal booke møder for, eller sælge, eller lave analyser for. Det vil sige, at du klikker på den klient eller den kunde, du godt vil tilknytte en sælger. Det kan være IT-firmaet AS, og så opretter du en sælger. Det kan være sælger 2, og så kan du fortælle, om sælger 2 skal dække postnummer fra 1000 til 5000, eller hvis han bare skal have adgang til alle postnumre, så lader du den bare stå tom. Du udfylder en e-mail her, hvis du gerne vil sende mødebekræftelser, du eventuelt laver, hvis du skal booke møder til sælger 2, så kan du sætte sælger 2's e-mail på her. Det vil sige, at sælger 2 får en kopi af den mødebekræftelse, der eventuelt bliver sendt ud. Derefter opret sælger, og så har du oprettet og tilknyttet sælger 2 til IT-firmaet AS. Phoner, der går du under phoner og opret phoner. Og her vælger du, om phoneren skal have adgang til administrationsmodulet. Det vil sige, at du kan give Peter Sørensen ret til at gå ind og oprette emner og ændre og se rapporter osv. Og hvis ikke du vil det, og phoneren kun skal have adgang til selve phonerdelen, så lader du bare være med at krydse af i administrator. Derefter opret phoner. Så kan du se, at Peter Sørensen er kommet frem her. Så klikker du igen på Peter, og så kan du tilknytte et password til Peter. Det kan være 1, 2, 3, 4, 5, eller hvad du nu vælger. Og opdatere phoner, og så har Peter adgang til systemet. Du kan derefter sætte Peter på kampagner eller projekter. Det vil sige, at du vælger Peter Sørensen, og så tilknytter du de projekter, Peter skal have adgang til. Gennem ændringer, opdatere phoner og færdig.